helt centrale historie i påskeberetningen er historien om disciplene, som svigter, og som den opstandne kommer tilbage til og tager i sin tjeneste og sender ud for at fortælle historien videre. Mest markant handler det om apostlen Peter. Ham, som havde bandet på, at han ville følge sin herre ind til det sidste. Han ville sætte sit liv ind for ham. Men da det kom til stykket, da Jesus bliver taget til fange i Getsemane have, da han bliver ført væk, der sniger Peter sig efter ham til ypperstepræstens gård, og da han bliver konfronteret med, om han dog ikke er en af den mands disciple, så fornægter han det 3 gange. Og da hanen galer, så kommer han i tanke om, at det var præcis, hvad Jesus havde sagt. Inden natten er omme, har du fornægtet mig 3 gange, Peter. Og Peter fortvivler selvfølgelig, som man gør, når man indser sin egen fejhed og sit eget svigt. Der var ikke så meget at kunne krybe udenom der. Og hans herre og mester bliver dødsdømt og henrettet. Han ser det på afstand. Langfredag. Og han sidder og krymper sammen med de andre disciple dagen efter. Lammet af skuffelse og sorg og skam. Og søndag morgen, gennem lukkede døre, kommer Jesus til dem. Jeg tænker, at de har været virkelig skræmt. Så var han alligevel noget helt ud over det almindelige. Så var han mere end en profet og mere end en lærer. Så var han virkelig Guds søn. Gud ved, hvad han har med til dem, til dem, der har svigtet, da det galt. Og hvad sker der så? Så siger Peter til Simon. Simon Peter. Jesus siger til ham, elsker du mig, Peter? Og han siger, det ved du, herre. Så vogt mine får, siger han. Peter, har du markeret? Ja, herre, det ved du. Så pas på min hjort. Og tredje gang, da han siger det, tror jeg, det går op for Peter, hvad det er, han har gang i. At som han svigtede 3 gange, får han nu muligheden for 3 gange at erklære sin hengivenhed over for Jesus. Og dermed også opleve, at han bliver taget til noget, at han møder tilgivelse. At der er altså en, der ikke ser væk fra det, han har gjort, men som tværs igennem det, han har gjort, siger, jeg kan bruge netop dig. Netop dig kan jeg bruge til at fortælle den her historie videre. Historien om en Gud, som vil os, som holder af os, som vil bruge os, som vi er, på trods af vores svigt. Det er historien, grundhistorien om tilgivelse i påsken.